putte. Sådan, så er der havre, er du. Nej, Rolig. jeg kan ikke holde den. Jeg kan Jo, ikke du holde kan det så. den. Nej, jeg kan. Den tager for meget lige. Jeg kan ikke seriøst ikke holde den. Men det er da også bare fordi, du skal fange sådan en stor en, mand. Jeg kan seriøst ikke holde den, far. Jeg mener det, jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Slap af. Nu har han vendt sig ind i det her. Pis. Nej, ja, vi har den endnu, men det bliver svært det her. Du er nødt til at holde stangen. Ja. Hold den ud af, ikke? Så skulle den være fri. Kom. Ja. Jeg har. Op med stangen. Rolig. Den er film. Ja. Du skal se, om du kan dreje den ud derovre fra bredden af. Den er god. Den er monster. Den er fin. Ja, rolig. Ja, men det må du ikke gøre. Jeg ser, det er en kæmpe. Hvor har du den henne? Jeg tror, jeg har den hernede under. Jeg kan prøve. Ja, det har du. Nej, du skal ikke give løs lige. Okay, så stopper jeg med at dreje. Så skal gerne lige have den op til overfladen, så der kom den fri igen. Og mine muskler. Ja, få den ud af. Drej stangen ud af, ja. Den er tung. Ja. Løft stangen, hvis du kan. Den er monsterstor, mand. Ja, det var derfor, jeg stadig ikke holde den. Rolig. Få nogen drejet lidt ud af. Så er den ved at være træt nu. Få den drejet ud af. Rolig, Frederik, rolig. Du skal se, lad være med det drejen hele tiden. Okay. Lad den arbejde lidt. Helt roligt. Den er stor. Ja, den er meget stor endda. Kan du løfte lidt op i stangen? Nej, du skal have en stang lidt ud af, du. Ikke ind i siven. Det er det, han gerne vil. Er det en han? Det ved jeg ikke. Løft lidt op af, så jeg kan se. Det er skide godt, Frederik. Skide godt. Vi har den ikke endnu. Holder du ved stangen, eller hvad? Ja. Det er dig, der skal holde ved. Det er ikke mig. Nej. Jeg skal se, om jeg kan nette den. Løft op i stangen. Du er nødt til at løfte. Nej, få nu stangen ordentligt ned og hold der. Sådan, ja. Og så rolig. Det kan godt ske, at jeg ikke er helt rolig, men det er også fordi, den er sat med den største, jeg nogensinde har været med til at fange her i Lilleåen. Og så der er din snotvalp. Du må se, om du kan dreje lidt ud af der, ja. Jamen, det er jo svært, den er mega stærk. Ja, slap den ud. Det her, det kan godt komme til at tage lang tid, du. Ja. Jo, du kan det så. Jo. Jeg kan godt tænke mig, hvis du drejer stangen lidt. Drej stangen lidt i stedet for.
Jamen, den tager nogle ture op i åen. Du må bare ikke give en løs line. Jamen, du skal rulle ind hele tiden. Op med stangen, du. Jeg kan ikke holde. Jo, du kan. Så den trækker mig hele tiden ned. Jeg tager den med den. Nej. Jo. Nej, det vil jeg gerne tage. Den er altså hård. Ja, men den er også stor. Men jeg kan faktisk ikke holde den. Så vil du lige armen lidt. Den er altså rigtig sej. Den er også monsterstor. Jeg tror snart, vi skal hjem. Når vi lige har fået den hen på landet, så skal vi altså hjem. Jamen lad os nu se, at vi får den på land. Ja. Den er ikke på land endnu, du. Ryk. Nej. Oh, Nå, var den sej, eller hvad? den er monstersej. Jeg kan godt lide at have det store med den. Altså det lange. Jeg prøver. Nej, du skal ikke. Nu skal du komme hen og holde stangen igen. Nu er det din tur. Hold stangen opad. Ja. Sådan her. Nej, du må ikke få den ind herinde i. Drej den ud af. Men hold nu stangen ordentligt, Frederik. Jamen, den er jo svær. Hold nu ordentligt ved den stang. Her. Sådan der. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke komme til. Jeg kan ikke komme til, du. Så prøv at løfte stangen. Nej. Ikke sænk stangen så meget, du. Jeg kan ikke. Jo. Se det der. Sådan. Ja, og så løfter du stangen. Sådan der, ja. Kom så. Kan du løfte stangen? Drej stangen lidt deroppe af, Frederik. Og så løft stangen. Vi har den. Hold nu kæft, mand. Ja! Det har den. Ja! Hold kæft, mand. Det er godt. Det er kraftedeme godt, det der. Den skal sætte med nogle skaller. Og den er fandme. Hold da kæft. Hold nu kæft, mand. Den er... Hold nu kæft. Det er sgu da et mesterhug, det der. Det er bare lige øjet, du. Jeg tror,
Prøv at kraftedeme en laks. Hold lån. Kom nu. Fuck, det er tung. Ja, det. Sådan. 8 år tur til Lilleåen. Kæft, den var svær at holde den, var.